At prøve at slukke ens tanker om de basale ting, som at blive usikker på, om jeg eksempelvis skriver staver ting rigtigt. Om min vægt, om at jeg er blevet fed, efter jeg startede på antidepressivt medicin. Hvad tænker folk ikke om mig? Måske er det bare mig, som overtænker alt. Kan heller ikke lide at kigge på min krop. Føler mig så skamfuld, så ulækker og i det hele taget målløs. Jeg har lige sagt mit fitnessabonnement op. Da jeg skal opereres i december, vil jeg holde en pause derfra. Det giver vel også sig selv. Men jeg føler mig så klam, ulækker. Det hele er bare noget dårligt. Hvad gør vi i den her situation her? Jo, i dag tog jeg et iskoldt bad under bruseren, fordi at klokken er 4:10 lige nu om natten, skrøster i morgenen, og jeg kan ikke sove. Og nu håber jeg, at det her det hjælper med, at jeg kan falde i søvn, og jeg kan få en god natsøvn.